Til højre her. Eller til højre er på flyet. Og har vi simpelthen Cuba. Yes, nu er vi her over Cuba, så kan vi se, hvad var det, Bahamas på den venstre. Så er der sådan set kun Atlanterhav, så er den kommer den ned og flyver nord op mod Grønland og så ned mod Norge rundt der nordfra. Vil jeg gætte på. Yes, kameraet er ikke gang rødt, vi har optaget 2 timer og 20 minutter. 2 timer og 22 minutter. Yes, jeg kunne lige genstarte den der computer. Det er online, alt det er optaget, så vil jeg lige lægge dem i de rigtige folder. Yes, jeg har en folder, som hedder Luftrum over Danmark, jeg vil lige lægge i. Så har jeg en coronavirus folder, jeg også lægger i. Fordi hvis jeg bliver smittet med coronavirus, så er det her det er min sidste tid af mit liv. Fordi jeg faktisk er på syg og smittet, så næste station er hospitalet. Så jeg ikke overlever, så kommer jeg ikke tilbage her til mere. Jeg vil lige lægge dem på den playlist, Mongo TV, Luftrum over Danmark. Der kommer de der videoer også i en gang. Yes, der er så 10 mere. Jeg tror folk lige, åh nej, nu er den heldigvis færdig med de der. Så har jeg lavet lige så mange nu over det der fly fra Lima der. Yes, så vil jeg lægge det i mit coronavirus mappe. Mokko TV forbereder mig på coronavirus udbrud. Det gør jeg tidsmæssigt. Så har jeg lavet en dansk video efter det her også. Så altså efter jeg lavede de der 10 videoer nu, så lavede jeg, inden jeg begyndte at uploade det, så lavede jeg en dansk video. Jeg laver også så mange videoer. Nej, den kalder jeg så. Jeg skal nok komme igennem april måned 2020. Yes, det har jeg så. Det har så givet forkert nummer, så det har så lavet, og det lavede jeg efter de andre der. Det skulle så, det er også en marve. Nu ligger jeg den rigtige orden i min playlist.
Den starter jeg. Og så skal jeg lave den der coronavirus, det kom 23.32. Det gør mig klar til det. Cuba. Der er, vi kan se Jamaica i bunden her. Vi kan se en lille smule Haiti her til højre her. Og det kan vi så simpelthen, vi forlader så også Karibien, det karibiske hav, mener jeg. Og så kommer vi på den anden, vi har også noget herhen, det kan så være Bahamas, hvis det kigger vi lige på. Og det er simpelthen Cuba. Nu skal jeg lige ud og tisse. Så er jeg her igen. Nej, lad os bare optage det her. Lad os optage det her, indtil der ikke er mere strøm sådan på kameraet her. Så laver jeg bare den der coronavirus video efter midnat. Vi er lige over den der Santiago de Cuba by. Det er lige den her by her. Og min lufthavn her. Aeropuerto Santiago de Cuba. I en runway, det her, der har de sådan en vendeplads, hvis man lander den her vej, så kan man lige sådan dreje rundt her. Ligger der et eller andet mærkeligt her lille hus her. Det er nok et til et lille fly. Det er nok en lille hangar til sådan et uofficielt fly. Man kan godt takse lille fly, ja. Det er nok lavet sådan en lille sådan ekstra hangar. Det skulle forestille taxiways. Det er til benzin. Hvis det er...
forbi den gamle runway der er der også. Yes. Two runways. Den lange her, så er der en her. Nu mister flyet her. Har vi det? Kan vi flytte kortet? Ah, jo, kan gå. Men når vi er over der, så er vi i Lanterhavet. Santiago de Cuba, Antonio Maceo Airport. Det må vi da også lige besøge en anden gang. Også en lufthavn her. Holguí Frank Pace Airport. Yes, også en lufthavn her. Guantiamo. Majestic. Det der Guantiamo-basen, det kan da simpelthen være, at det ligger der. Nej, det er den der militærbase med terrorister. Guantiamo. Ja, det er så byen her. Det er jo ikke, der er sådan en fangelejr, jeg ved ikke, så den ligger på Cuba. Yes, det ved jeg ikke, hvor den ligger. Den ligger så altså nok her omkring. I don't know, nu mister flyet igen her. Der har vi det. Fløjet 3617 km. 4 timer og 10 minutter siden. Der er 8 timer og 43 minutter igen. Ja, i 38 simpelthen fløjet over Cuba og simpelthen ud af Lanterhavet her. Og flyver forbi Bahamasøerne, Vestindien, har lidt Duncan Town. Vi har simpelthen også en lufthavn her. Yes, den ser godt nok lidt skrabet ud, men det er sådan en lille bitte ø her. Yes, der har vi faktisk kurs på vej der. Kommer forbi der. Og jeg ved ikke, om det er Bahamas, det her. Bahamas ligger derude, The Bahamas. Der ligger nogle andre øer der. Yes. Men det er så det sidste, vi kommer til at se af landjord. Det er det, vi kan se her, de der små øer, der var der jo langt derude.
Man kan godt se det her, der er noget der, der er noget øhaløj. Det er Cuba. Det er jo kæmpestort. Nej, det er de der små øer her. Mere sådan nogle rev. Det er sådan nogle, der er også nogle rev her. Sætter den her vej her, Flamenco City. Der er ikke nogen hus, det forestiller sådan nogle ræveagte. Går hele vejen her. Så der, det er nok ikke lige nemt område at navigere. Det er simpelthen nogle rev, der går sådan en stor cirkel. Og så kommer det op her. Yes, det kan man altså simpelthen se også se. Det er sådan en rev, der går sådan rundt her. Man kan også se, at det er en anden farve. Sådan ser det nok ikke ud fra... Det ved jeg ikke, om det ser sådan ud fra luften af. Det kan godt være. Det er sådan meget, meget mere lavvandet her. Det gør, at vandet får en anden farve. Men det der rev går simpelthen sådan en bue rundt her. Og så er det lavvandet på den anden side. Altså, der er jo satellitfoto. Så jeg ved ikke, om det ser sådan ud. Det kan det godt være, det gør. Men vi siger farvel til Cuba. Og vi er så i Atlanterhavet nu, tror jeg. Det må være Atlanterhavet på forsiden, det er Karibiske Hav, bagsiden her. Så er vi på Atlanterhavet her. Så har vi de der øer, der går sådan en ring rundt. Men det skal nok passe, at de har det der turkisblå farve, klart når vandet bliver lavere. Der var meget lave vandet her. Sådan ser det jo nok ud. Men der er så sikkert sådan, når vi er for væk fra Cuba her. Det kan man også godt se her, hvor der er lave vand. Det har også den der blå farve der. Jeg mener her, det kan man se. Man kan godt se, den har den der blå farve der. Er jo rigtig satellitfoto, ligesom her. Så det kan der nok passe. Kommer til at flyve, vi kan se den der ring der, der er sådan nogle rev. Duncan Town, der var vist en lufthavn, det var der. Yes, men der kan man jo flyve herfra, fra den her lufthavn her. Og så kan man tage den
op her, jeg kan ikke læse det.